Faglige forbindelser mellem litteratur og sprog. Perioden 1.9.2012 til og med 14.10.2012. Et af emnerne, vi havde, var om idiomer. Et idiom er et billedligt udtryk, eller en fast vending. Det er særpræget for et sprog, eller en dialekt, eller socialekt. Sagen kan blive en varm kartoffel, dermed sagt et ømtåligt emne. Kontaminationer. Så forlangte jeg også rent mel på bordet. Så forlangte jeg også rent bord, rent mel i posen. Kontaminationer, det er fejlformuleringer. Vi havde også om personkarakteristikker, hvordan man udformede denne. Vi gør opmærksom på, at man skal huske at lægge mærke til den indre og ydre personkarakteristik. Den indre, hvordan personligheden er. Den ydre, hvordan udseendet er. Desuden kan vi snakke om direkte, det teksten fortæller, og indirekte, det vi selv fortolker. Frederiks opgør. Fra novellesamlingen Efter slægt, sidste noveller og skildringer skrevet af Martin A. Hansen, der er der moderen, Frederik og Signe. I denne novelle er der fokus på personkarakteristikken, hvor vi har moderen, som er overbeskyttende over for Frederik, der gør alt i hjemmet, for det er hendes lille dreng. Han er godt nok blevet voksen. Frederik, han er intelligent og asocial. Han accepterer at blive vartet op af den gamle moder, finder kærligheden i Signe, som sætter ham i arbejde i hjemmet, imens moderen har brækket benet. Signe er produktiv og en bestemt dame. Hun får liv i Frederik og hjemmet. Moderen smider Signe ud, da Signe har forvandlet Frederik til en selvstændig mand. Vi lærte også om semantiske skemaer. Så et semantisk skema, det er når man sætter ord sammen, man forbinder med hinanden, så har man et semantisk skema. Hvis man sætter ordet spand ind ved eksemplet, ødelægger ordet spand sammensætning af ord. Et andet eksempel er omtalen af en pige. Når man snakker om en pige, er grundbetydningen denotation. Hvis man omtaler pigen som en engel eller en so, er det kun konnotation, hvilket betyder medbetydning. Hvor engel er et positivt ord, hører til et semantisk skema for ophøjet religiøse væsener. Og så, hvis man snakker om pigen, at det er et negativt ladet ord. Det hører til semantisk skema for beskidte dyr. I nogle religioner er jo grisen jo betragtet som et beskidt dyr. Hvorimod den negative og positive ord er konnotation, en medbetydning, som gør, at man kan fortolke på konnotationen, og ordet kan forstås metaforisk. Rammeren for et semantisk skema er ofte en bestemt situation, altså et sceneri. Andre eksempler på semantiske skemaer, det er Varehuscitat af Erik Knudsen. I Varehuscitat, der bliver der mange forskellige semantiske skemaer blandet sammen. Og for at forstå digtet, skal man fortolke og ikke tage ordene for, hvad det er. Eksempel: tros, artikler og sovetabletter. Det kan forstås som en religion, luller os ind i en illusion. Og perleporten på knippelsprog er Peter Adamsen. Der bliver brugt to forskellige semantiske skemaer. Et om religion og et omkring euforiserende stoffer. Til at danne scenariet om den unge mand og ældre kvinde samtale. Den mundtlige fortællingsstruktur. Den består af 5 faser: præsentation, konflikt, tilspidsning, omslag og løsning. Vi anvender den på en tekst. Fortællingernes struktur er 2 korte historier. Der er Hubert Goff, hvor vi har præstationen, hvor en slagter og den sorte pest, den raser. Så kommer konflikten. Slagter han flytter ind i baglokalet og har tørret mad med sig, så han kan overleve lang tid. Tilspidsning. Han løber tør for mad før tid, og så begynder han at spise sig selv. Omslag. Så kommer der, hvor han skal tage ud igen. Løsning. Han ender med at sidde i en kasse 12 år efter uden ben og den ene arm. Den anden historie, Dr. Fylster og en utrolig venskab med Gaspard. Dr. Fylster og Gaspard, de laver gøjlenummer, det er præstationen af dem. Så kommer konflikten, Gaspard falder ned og dør. Der kommer ikke nogen tilspidsning eller omslag. Og løsningen, der er heller ikke nogen. Man får egentlig bare at vide, at man egentlig ikke rigtig ved, hvad der skete med Dr. Fylster.
Så historien kan bygges op på flere forskellige måder. Vi havde desuden om ord, kontekst og symboler. Fortolkningen af ord i situationen er vigtig, fordi det kan betyde noget forskelligt alt efter, hvordan man ser på det. For eksempel, et æble kan bare være et æble, men det kan også betyde sammenhæng med syndefaldsmyten. Og så har vi kødet, der er skrevet i 1985 af Astrid Salbeck. Den handler om en familie, hvor døtrene er hjemme på besøg hos faren. Moderen har været død længe. Inden moderens død lavede hun en masse mad, som hun fyldte fryseren med. Ved middag skal familien spise den sidste postej. Denne postej symboliserer moren som den sidste nadver, forløsningen af sorgen. Og så har vi også en fortolkningsproces, hvor vi har lavet en fortolkningshypotese. En fortolkningshypotese, den bruges som retningslinje til at styre opgaven. Vi har til kødet valgt at sige, at den handler om menneskelige relationer. Det er tekstens tema. Det udendørs og det indendørs symboliserer henholdsvis den fastlåste og trygge tilværelse og den frie og den utrygge tilværelse. Mandens mål i bearbejdelsen af sorgen er at gå fra det ene stadie til det andet. Faglige mål. Anvende tekstanalytiske begreber til at give en nuanceret analyse, fortolkning, perspektivering, vurdering af dansksprogede tekster. Læse hurtigt og sikkert og vælge læsestrategi i forhold til læseformål og teksttype. Give begrundet vurdering af egne og andre mundtlige og skriftlige brug af sprog og virkemidler og formulere alternativer. Kernestof. Det danske sprog og sproglige variation. Sproglige færdigheder og sproglige analyseteknikker. Forskellige teknikker til analyse og fortolkning af tekster. Forskellige former for fiktionslitteratur og sagprosa, herunder blandingsformer, og kanonforfatter Martin A. Hansen.